Så det er Jonas. Jonas. Ja. Ja, tilbage til TJ Talkshow. I dag har vi en vis Tobias Jørgensen med. Vi stiller Tobias nogle spørgsmål for at finde altså ret så meget herover. Hold din kæft. Hør, hvad han siger. Ja, men så vil vi interviewe ham og se, hvor meget vi kan finde ud af ham. Okay. Hvad er dine integrationer? Løb, hvad løber? Okay. Vi skal løbe. Nå? Ja, okay, vi kommer på. Hvad laver du i din fritid? Jeg Holder til kameraet? 3 sekunder. 1. Jeg skater. Det er flot. Ja. Hvad er din livret? Risengrød. Det ved jeg godt. Nå, Hey, ikke det hårdt. Jeg kan huske Mark Randers Ejstrup fra sidst. Han gav os nogle rimelig nice svar. Og en af dem var blandt andet, at han godt kunne lide sex. Nej, det 6 var god. Ja, det finder vi jo aldrig ud af. Så kan vi prøve at gennemgå båndene. Og så siger vi hej. Og så giver den stor hånd til Tobias, fordi han er en knippegod ruller, for han er en knippegod ruller, for han er en knippegod ruller. Hej.